Hvad er der? Det kan du tro! Godt, lad os få deltagerne så småt indenfor her. Super! Velkommen til. Det er jer, der skal være med her, også velkommen til dig. Halløj! Her er 501, Svende. Ja, så siger vi det. Det kunne godt se ud, som om der var flere. Men så længe vi husker på, at Svende er en sart krokus. Ja, det husker I, at Svende er en krokus, ikke? Ja. Godt, så er vi klar til... Nu skal lige hilse på dem. Jeg hedder Svend Olatta. Halløj! Bjarte Goldbæk. Der vil jeg nu godt lige have lidt mere tid. Det er gået meget hurtigt. Ja, men det hele er i orden, og du er her, og du er testet for skørbug, og der er ikke noget, så det er bare at gå i gang. Der er ikke noget forberedelse. Og velkommen også til dig, Fritjof. Hvad koster den i varme og ellers? Du skal få den kvitterfri til gratis. Nu skal vi ikke for meget kommunikation inden. Vi skal gemme kræfterne til selve forsøget. Det, der skal ske nu, det er, Svende er sammen med alle 501 her på 30 sekunder. Så hvis Svende, hvis du vil gøre dig klar i din stilling, du vil have lyst til. Det er den stilling, du vælger. Ja, jeg er klar. Er I klar? Godt. Ja. Så siger vi 3, 2, 1, pool. Tiden er gået! Ja! Ja! Nej, ikke jer, Svende! Ja, vi gjorde det! Nej! Ja, drenge! Stop! Svende, ved du hvad jeg er? Jeg er irriteret på dig, fordi vi har legnet hele op, og det er ved lure, og det hele, og der er jo ikke sammen en eneste. Det er død irriterende, og det er for mig til at se et dårligt lys. Tak til jer alle sammen. Jeg skuffer dig, Bjarne, også. Det gik meget hurtigt. Ja, det gik ikke hurtigt nok. Du når overhovedet ikke frem med lille Frederik der. Der sker ingenting. Lige en lille varsel. Ja, du havde fået varsel. Svende, desværre, jeg er lidt vred på dig, for det er irriterende. Tak til dig også. Det der brygger sig. Nej, der skal ikke snakkes det der. Tak fordi det. Tag jer, men I skal ikke tage jer. Vi får en taxabon, og så de... Nej, Svende, der er ikke nogen taxabon til nogen af jer, når det ikke virker. Nej, det siger han. Nej, Svende, når det ikke... Dig, brygger, prøv at... Når det ikke virker, når det ikke sker noget, ingen taxabon. Åh jo! Nej! Åh jo, vi vil have en taxabon! Vi vil have en taxabon! Nej, hold op med det her! Stop! Have en taxabon! Stop!